Hvorfor vi applaus for Henrik Breiner Pedersen, Ivan Romeo en Paul Danier. Nummers 1, 2 en 3 vandaan in de Europese titelstrijd bij de mannen op de wereld. Den er utrolig pæn, virkelig pæn. Jeg synes, den er et enormt fedt design, og jeg glæder mig rigtig meget til at køre i den. Det er kraftigt med fede. Vi starter jo inde i Hogeveen i Holland, og har så en lille masterstart, hvor det er, at min rolle jo er så at sidde langt fremme og komme med i morgenhugget. Og det gør jeg så efter 10 km, der kører morgenhugget. Vi kører 3 mand. Og hvor det er, jeg jo blandt andet sidder sammen med en World Tour rytter i form af Ivan Romeo, og så kommer der også en polak med, der kører på Total Energies Development hold. Og vi finder egentlig sammen et godt samarbejde, og for så lige stille bare stigende tider, og ender med, at når vi rammer de lokale omgange efter 60 km, at vi faktisk har omkring 4 minutter. Vi kommer så rundt og smider så på lakken med 40 til mål, så det kun er mig og ham med Ivan Romeo tilbage. Og ja, så kan jeg godt mærke, at han begynder at blive træt lige pludselig, og vil gerne springe føringer over, og synes egentlig, det virker lidt suspekt i forhold til, at han er World Tour-rytter, og jeg er kontrarytter. Men så på sidste bak, der angriber jeg så, fordi jeg tænker, jeg skal tjekke, om han har noget i benene. Og ender så med at sætte ham, og kører så lige ind til mål derfra. Altså, det var bare, jeg kunne ikke rigtig forstå det. Det var helt surrealistisk. Det betyder vanvittigt meget. Det er kæmpe stort for os, specielt Henrik, som er første år senior, altså han er kun 18 år gammel. At vinde U23 Europamesterskabet, det er kæmpe stort. Det bekræfter os i, at vi gør de rigtige ting, og vi hjælper de unge mennesker på vej, og det er jo en kæmpe cadeau til, ja, selvfølgelig til Henrik, men også til hele holdet bag det her cykelteam Kronen Kvik. De er en kæmpe stor andel i den her sejr. Det er dem, der har udviklet mig især meget her i år. Det er dem, der har taget mig ud til udlandsløb, og hvor det er, jeg har fået rigtig meget erfaring, som jeg også har brugt her. Altså, det er jo en standard trøje, man faktisk selv kan erhverve sig inde på Fusions hjemmeside, som har fået de her flotte logoer fra Unionen, den europæiske union, og så selvfølgelig et lille Kronen Kvik logo, de tre flotte stjerner, og den præger sig flot med det her design, som vi kæmper for vores Tempo jersey. Så altså, vi har jo, kan man sige, taget en trikot og givet den et pift, så vi synes, det er rigtig lækkert.